På Parkerinstituttet og andre steder i landet har man i øjeblikket flere forskningsprojekter i gang omkring artrose. Professor Henning Blidedal fortæller her, hvad forskningen koncentrerer sig om. Artrose drejer sig om forskellige ting. Overvejende må man sige, at vi er meget interesserede i at finde ud af, hvad artrose skyldes. Og det er en svær opgave, hvor man i de fleste tilfælde jo skal tilbage i tiden, fordi artrose tager så lang tid at udvikle. Et andet spor af forskningen går på, hvordan man egentlig skal behandle det. Og det er jo mere aktuelt for langt de fleste. Når de har fået artrosen, vil de jo gerne have at vide, hvad gør man ved det her? Hvordan kan jeg stoppe det, eller kan jeg tillade mig at tage noget smertestillende, uden at det gør noget? Fordi de fleste artrosesmerter kan selvfølgelig behandles. Det er jo bare et spørgsmål om at tage tilstrækkelig mængde smertestillende, men er det så godt? Er det ikke i virkeligheden fra naturens hånd en slags påmindelse, når man har smerter, om at så skal lidet ikke belastes på den måde? Og de overvejelser kan man forske i. Der er helt sikkert behov for en form for smertestillende til mange artrosepatienter. Og det er også helt sikkert, at hvis man tager alt smerte fra et knæ for eksempel, så er risikoen for, at man belaster det forkert til stede. Der er så, når det drejer sig om knæsmerter, forskellige væv, der kan give denne her smerte. Og et af vævene er hinden omkring ledet, der kan være betændt. Det er ikke den slags betændelse, man får fra en bakterie. Det er det, vi kalder inflammation. Og inflammation gør ondt. Det er en del af inflammationens mekanisme. Det skal den også. Men alting med måde, hvis den gør så ondt, man ikke kan gå, så bliver man jo nødt til at gøre noget ved det. Og det er et af de store forskningsprojekter, der kommer i hvert fald i vores sammenhæng de næste år, det er at finde ud af, om man vedvarende kan dæmpe denne her inflammation med medicin, og så slippe godt fra det. I almindelighed, der bruger man i hverdagen derhjemme noget gigtmedicin, som dæmper inflammationen lidt og tager smerten. Men det kan gøres meget mere effektivt, hvis man giver indsprøjtning lokalt i knæet med noget binyrebarkhormon, så forsvinder inflammationen simpelthen. Og i den periode, man så har fået indsprøjtningen og ikke har inflammation, der har man det rigtig godt. Det vi skal finde ud af fra forskernes side er, om den gavnlige effekt på smerterne har nogle sideeffekter. Bliver der senere en regning, der skal betales fra brusken, når man har brugt knæet mere? Eller er det tværtimod sådan, så den øgede aktivitet, man får, mens man deltager i de her behandlinger, gør, at knæet stimuleres til at lave ny brusk, til at få bedre muskulatur og bedre styring af knæet? Alle de her spørgsmål kan løses eller besvares sådan med rimelighed i et større forskningsprojekt. Vi ved allerede noget om behandling af knæ. Vi er helt sikre på, at det er skidt at være overvægtig, og hvis man kan tabe sig, så får man det bedre. Spørgsmålet er det også rigtig godt for knæet indeni, eller er det kun fornemmelsen, er det smerterne, funktionen, der bliver bedre, mens knæet på grund af sin artrosesygdom går ind. Usikker fremtid i møde, uanset om man taber sig eller ej. De spørgsmål er ved at blive besvaret ud fra nogle studier på MR-scanninger, som bliver lavet under, før, under og efter et større vægttab, som mange har deltaget i et forskningsprojekt her. Man kan også finde ud af ved forskning, hvor meget knæsmerten betyder for gang på en lidt indirekte måde. Man kan faktisk fjerne smerten først ved behandling, for eksempel det binyrebarkhormon, der bliver sprøjtet ind, og dernæst så kan man påføre knæet en smerte ganske kortvarigt med noget koncentreret saltvand. Det er ufarligt, men det gør ondt, og så får man ligesom sin knæsmerte igen. Og hvordan man går før og efter den slags forsøg, er noget, vi studerer, og der vil vi få nogle svar på, hvad er smerten værd for et knæ.
beskytter smerten knæet, når man går, eller er den tværtimod med til at give et uhensigtsmæssigt gangmønster, så man belaster knæet forkert. Det er vigtige spørgsmål, som alle gerne vil have svar på, og det kræver store forskningsprojekter at se, hvad der foregår. Selve MR-scanningen kan laves på forskellige måder, og der kan man nu om dage med en særlig kontrastundersøgelse finde ud af, hvor god brusken er. Ikke bare hvor meget der er tilbage, men også hvilken kvalitet den brusk har, som er der. Det er meget spændende, og det vil give os svar på formentlig, om brusk er i stand til at komme sig. Fordi det vil jo være det helt fantastiske, hvis en deltager i et af projekterne ligefrem får bedre brusk af at være med. Det får vi også svar på i løbet af nogen tid, når de MR-scanninger, der er lavet i det store diætprojekt, der har været her, bliver behandlet. Der er også et spørgsmål om træning. Det kræver forskning igen. Er det godt at gå? Er det godt at cykle? Hvor meget skal man gøre? Skal der vægt på, eller skal der ikke vægt på? Alle disse spørgsmål er dele af forskningsprojekter, som foregår både her på Parkerinstituttet og andre steder. En stor del af forskningen drejer sig om, hvad man kan tage af medicin for at hjælpe på sin artrose. Igen her er det knæ, der er i søgelyset. Hvad kan man tage, for eksempel af kosttilskud, hvis man vil prøve at hjælpe sit knæ? Det ser ud som om, at en del af de kosttilskud, der er på markedet, faktisk virker noget på smerter i knæ, og det vil vise sig med tiden, om det så også på længere sigt giver en bedring af selve knæets bestanddele. Er det for eksempel rigtigt, at man ved at tage et kosttilskud, der bedrer brusken, både får en umiddelbar smertelindring og får en bedre brusk med tiden? Det er noget, vi skal finde ud af. Noget tyder på, at nogle af de kosttilskud, der er fremme, er bedre end andre, og det er væsentligt, at der er nogen, der tager fat i at prøve dem af. Det samme gælder faktisk de smertestillende gikmidler. Nogle er værre end andre, men alle disse ting kan undersøges forskningsmæssigt, og det bliver de af mange grupper, også i Danmark. Vi har en spirende artroseforskning, især koncentreret omkring større behandlinger i artrosesammenhæng, men også mindre studier på specifik træning. Er der noget, man kan gøre, så skal det jo afklares. Og alle patienter, håber jeg, vil melde sig til de her forsøg. Der er jo ingen af dem, der er farlige, men de tager noget tid, og der kan man så bidrage til den viden, der er på området. Hvad skal vi gøre ved artrose? Forhåbentlig kan forskningen give svar på de mange spørgsmål vedrørende artrosens opståen, udvikling og afhjælpning.